Den hemmelige opgave til Aarhusmesterskaberne 2024, det er italiensk marengs, som bliver flerfarvet og bagt. Til det skal vi bruge 120 gram æggehvide. Jeg kommer det op i skålen, som jeg lige har rengjort med en lille smule eddike, så der ikke sidder nogen fedtrester på. Så skal vi bruge en knivspids salt for lige at åbne proteinerne, så de bedre kan stabilisere sig. Derudover skal vi bruge en dråbe eddike. Sådan der. Og så tager vi 120 gram vand. Vi tager 300 gram sukker. Og lad det koge til 120 grader præcis. Inden at vi starter med at tilsætte sukkersirupen, så skal vi lige have pisket hviderne let med et piskris, faktisk for at maskinen bedre kan få fat på hviderne. Sirupen tilsættes i en tynd strømme. En sprøjtepose males nu her med nogle forskellige pastafarver. Vi bruger grøn, gul og rød. Og skiftevis så kommer man en streg af enten rød eller gul eller grøn, sådan så der er noget symmetri i det. Derefter kommes marengsmassen, som er pisket kold, op i sprøjteposen. Vi sprøjter nu her 3 ens toppe. Og man laver egentlig bare af resten. Efter cirka en times tørring ved 90 grader i ovnen, ser man efter, at dem man serverer, at de er tørre i overfladen, at de er faste, og at der er en hals på med cirka 1 centimeters højde, og så serverer man dem